her så den sidste Biomega cykel, der er kommet på markedet, og den hedder Pek eller Peking, Beijing. Den er opkaldt efter en storby, som alle Biomega cykler er. Det er bycykler. Og måske endda også, kan man sige, storbycykler. Den her, den tager udgangspunkt i en, vi engang lavede, der hedder Boston. Den har den samme profil hernede, og den her profil, den bruger vi på transportcyklerne, så som til dem, der kan slæbe noget med sig. Den her er så større end de andre. Det er vores eneste sådan regulære cargo-cykel. Og den henter så også referencer fra Boston til det. Det vil sige, at man har det her, det her lad foran, ikke? Som så er, det tager udgangspunkt i nogle danske typologier. Short John eller budcyklen og Long John. Det er en slags mix af de to. Altså den har egentlig sådan setup som en short john eller budcykel, og så har man så det her med, at styringen er sådan lidt forskudt her, som man har på en long john. Og den er så også midt imellem i forhold til, hvor meget den kan transportere, så den kan slæbe rimelig meget med, men ikke lige så meget som en long john. Så den oprindelige idé med Biomega var det her med, at det er ikke nok at lave en god cykel, hvis det er, at den udkonkurrerer andre cykler. Så ideen er altså at prøve at lave en cykel, der kan konkurrere med biler frem for med cykler. Det vi har sagt, biler kan, er primært det her med at udtrykke en livsstil. Så hvis man ser på, hvad er praktikken omkring en bil, så er der enormt lidt, den kan i byen. Den er selvfølgelig væsentligt dyrere end en cykel. Så er den faktisk også til de fleste overraskelse væsentligt langsommere. Så i gennemsnit i Europa kører cykler ca. 40% hurtigere i byen, end biler gør. Det er altså ret meget, men væsentligt hurtigere. Så i sidste ende, når folk står og vælger mellem bil og en cykel, så er det ikke det der med, at bilen kan noget mere, fordi selv Ferrari'en er langsommere end cyklen. Det er det der med, at du udtrykker, hvem du er. Og det gør man med alle mulige slutbrugerprodukter, der siger man noget om, eller man tror i hvert fald, man siger noget omkring, hvem man er. Og det er noget af det, vi har prøvet at lade cyklerne gøre. Der har vi så haft nogle hovedgreb til det. Det ene, det er at lave nogle altså sådan cykler, der var sådan rimelig visuelt orienteret eller karakteristiske, sådan så hvis du fjerner logoet på den her, kan du stadig godt se, at det er en Biomega cykel. Selv de flotteste italienske racercykler, hvis du så lige får skrabet grafikken af, så aner du ikke, hvad det er for en cykel, andet end den måske sikkert ser meget pæn ud. Det kan du med biler, så du kan godt knække logoet af en Rolls Royce og en Skoda, og så vide, at det er henholdsvis en Skoda og en Rolls Royce. Så det der med at gøre den karakteristisk, det der med at gøre det integreret, så biler er de er ret nemme at bruge i forhold til, hvor komplekse de er. Du skal stort set bremse og styre, det vil jeg også prøve at få over på cykler, ikke? Så det ikke er en kombination af 30 gear, eller hvor meget det nu er, ikke? Altså hvis du havde 30 gear i en bil, som du skulle sidde og kombinere dig frem til, det ville du aldrig acceptere. Sådan en simplicitet prøver vi at få over på. Noget andet er, at vi prøver at integrere tingene, så en bil bliver betragtet som et objekt. I princippet er der over 20.000 objekter, 20.000 dele, som er sammensat. En cykel er kun 400 dele cirka, men det bliver set som værende mange dele. Hvem har lavet sadlen, hvem har lavet gearet, hvem har lavet bremser osv. Så desto mere vi kan integrere det der, desto federe. Og så den sidste ting er sådan rimelig straightforward, det vil lave nogle ret solide ting. Det vil sige, at man ikke skal se cykelmekanikeren hele tiden, man ser heller ikke bilmekanikeren hele tiden. Så på den måde prøver vi ligesom at konkurrere med bilerne. Det her med at integrere ting, altså et eksempel på det her er New York, ikke? Så kan man sige, så her er vi så integreret en modguard, hvad hedder det, en skærm i cyklen. Altså, ja, vi har integreret kablerne, det har vi jo så også over i den anden
Så det her med at integrere ting er sådan virkelig et biomega-varemærke. Men altså, i biomega har man altid haft sådan en grøn profil. Der er så mange, der spørger ind til, nå, men hvad betyder det så i forhold til materialer osv.? Altså, der har vi jo prøvet at gøre en del i forhold til, til vores fabrikanter, men vi er en nicheproducent, så er det begrænset, hvor høje krav vi kan stille til dem. Vi kan fjerne krom, der er bestemte ting, vi kan gøre, men i sidste ende, så har vi ikke den muskel, der gør, at vi kan gennemtjekke hele ledet tilbage. Men det vi så har sagt til gengæld, så ved at gå efter bilerne, ved at prøve at udkonkurrere biler i stedet for cyklerne, så når det er, at vi kommer en ny cykel på markedet, så tager den en ud, den flår en ud af en bil. I forhold til det med materialerne, så laver vi jo ting, der så varer rigtig lang tid. Så på samme måde som andre designprodukter, og vi betragter biomega som et designprodukt, så er det ikke noget, der sådan falder drastiske værdi. Så er det noget, du kan give videre på samme måde som en venerstol bliver trådet op til dine børn, så kan du også give den videre til dine børn. Hvis du så ikke lige har nogle børn at give dem videre til, eller har tålmodigheden til at vente på at få dem, så har vi sådan en ordning i vores butikker, hvor du kan komme ind med din gamle biomega-cykel, som vi så køber tilbage, og så for de penge kan du så også købe en ny, ikke? Altså der er sådan en regnstykke, der skal gå op. Men det vil sige, at vi er egentlig også med til at betale tilbage for de gamle produkter, og på den måde, så det ligesom faciliterer deres sådan værdikæden og det liv, den har, ikke? Sådan lidt at lade sådan en cirkulær økonomi, om man vil.